Okay, der virker den. Så kører vi sgu. Kom så. Ja. Det er den. Jeg håber vi finder noget mad på vejen. Jeg savner min boots. Ja. Du skal sgu da ikke brokke dig. Du er det mindste suited. Jeg har ingenting. Du kan da bare lade være med at sætte ild til alt. Jamen, det skete bare. Det var sådan... Der var en, der overtog mig. Jeg sådan, du ved. Ja. Det kan være, det sker igen. Lol, hvor boots og jetpack, og jeg ved ikke hvad. Okay. For masser af chunk errors. Men du tror ikke, at der er nogen, fejl i selve, i frames og sådan noget nu, når det er bare MC, vel? Nej. Okay, sweet. Vi prøver. Du snyder. Nej, jeg løber sgu bare hurtigt. Jeg er fucking dårlig til det i hvert fald. Du skal bare time dine hops. Jeg holder den bare nede for at nå at hoppe, men det er måske sådan, man ikke skal gøre. Piu. Vi skal finde et eller andet fedt sted. Jeg er snart ikke mere mad. Det er heller ikke. Der er gris der til højre, man kan. Der er også en gris her. Jamen, jeg må ikke spise gris. Nej, det er rigtigt. Det er jo netop i Spilmands Sønner. Sådan. Det er det jo. Er du med? Jamen lidt er jeg. Du har sgu da spist gris mange gange, mand. Jeg er kun i spillet. Ja, det siger da heller ikke noget. Jo, jeg konfronterer dig om det inde i spillet. Det er blevet meget alvorligt. Så skal I til at... Hvad laver man så for et tegn? Er det et C? Til hvad? I stedet for et kors? Det ved jeg da ikke. Jeg skifter religion i spillet. Lol. True that. Det kan du ikke. Hvorfor ikke det? Hvis du changer spillet, så changer du virkelig. Jamen, så er der alle mulige ting, jeg ikke kan finde ud af det. Du ligner sådan en robot, boy. Du ligner sådan en deadmau5-agtig lige for tiden. Prøv at tage chesten af. Nej. Nå. Chesten af? Jeg har ikke nogen på chest. Nå, det er det, jeg troede. Du ligner sådan en deadmau5-agtig noget, hvor du har et alt for stort hoved. Hvad er det? Det skal da wrong. Jeg har glemt, hvordan det Du ligner... gør jeg det ikke. Jo, du ser rimelig stor ud. Jo. Au. Det her, det gælder ikke mere, fordi nu dør vi ret let. Vi skal finde et eller andet godt sted, inden vi dør. Jeg spiste lige en masse gris, så fik jeg en masse liv. Alt er mørkt. Jeg har heller ikke nogen torches med. Der er ikke nogen creeper eller noget, det er bugget. Jeg har noget her. Hop en gang mere. Nå, okay. Det er bare teamwork det her, hva'? Ja. Så er det lige, hvordan jeg gør det for dig. Nu er en kylling. Der er lys herovre. Det kan være det, min... Jeg Ja. tror, den her skov er et godt sted at bygge en base. Vi kan se noget nice her. Jeg tror bare vi... hvad er det? Er det sten? Jeg tror bare vi skal... Vi bygger her. Vi skal bygge her, men vi skal have ryddet stedet. Ja, for ellers så kan vi slet ikke bygge noget her, jo. Nå. Jeg har ikke engang nogen fucking ting med, mand. Heller ikke. Det jeg laver lige et jumping puzzle. Only. Jeg failede som altid. Det var da godt, at vi havde lavet en masse TNT, som vi skulle bruge til Iridium. Nå ja, det er også efter den der nice, vi fik lavet, så er det jo bare ordentligt meget af det.
Da, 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 da. Vi må hellere egentlig også gå ind og gøre det måske. Ja, jeg skal lige finde vejen ind. Mm. Jeg fandt vejen ind. Du lægger. Lægger jeg? Du står stille. Nej, jeg er inde i deres halløj. What the fuck? Så, nu kommer du til. Jeg bliver bare sendt tilbage. Ja, nu kan jeg se dig. What the fuck? Det regner med tissemænd. Ja. Det var noget, der er spawnet eller sådan noget. Ved jeg ikke, det må være et eller andet i den her modpack her. Der er jo ikke andre, der spiller herinde, så... Nej, det er det. Jeg har vel ikke set nogen i hvert fald 1,5 måned til 2, tror jeg. Det kan være, det er sådan en labyrint, som du snakkede om før. Ja, en af de der mazes der. Ja. Det kunne sgu godt være, det var en af dem. Jeg har snart ikke mere TNT, mand. Shit. Så må vi samle noget mere. Det er slet ikke nok endnu jo. Vi får aldrig clearet det her. Hvad var det? Blast. En eller anden læge. Nå. Nå, til hvad gør vi? Skal vi ud og finde mere TNT? Ja, det tror jeg, fordi det her, det er jo... Det røde jo slet ikke noget! Jo, det har rødt en del. Nå, tak fordi I så med. Hej. Hvor døde man hen? Hvad mener du, hvor døde man hen?